Goddag. Mit navn er Jens Hormonstad, og jeg er HR-direktør for Coop Danmark. Vi har fået en henvendelse fra en mangeårig samarbejdspartner, om vi vil hjælpe til med at få hjulene til at rulle igen her i Danmark. Eller rettere sagt, om vi vil være med til at hjælpe landets jobcenter. Vores samarbejdspartner hedder Klar til Start, og det er et landsdækkende ansættelsesforløb, som siden 2013 har skaffet borgere med autisme i fast arbejde, blandt andet her hos os i Coop. Folkene bag Klar til Start har erkendt, at coronakrisen har gjort det endnu sværere for borgere med autisme at komme ud på arbejdsmarkedet. Og Danmark har på meget kort tid fået tusindvis af nye arbejdsløse, og jobcentrene og kommunerne kan selvfølgelig ikke hjælpe alle på én gang. Borgere med særlige behov risikerer for derfor lige nu at komme længere bag i køen. Problemet er bare, at lediggang ofte rammer ekstra hårdt, hvis man har autisme. Så vores venner i Klar til Start har truffet denne beslutning. Klar til Start tilbyder jobcentrene 4 ugers gratis praktik til borgere med autisme. Praktikken den foregår på en af de arbejdspladser, hvor de i forvejen uddanner deres kandidater. Og det er her, vi kommer ind i billedet. For mange af de arbejdspladser er nemlig vores. Har vi så sagt ja til at være med? Selvfølgelig har vi det. Det er Klar til Start, der står bag. Find dem på www.klartilstart.dk, og så klikker du bare på genstart.